Rasmus, hvordan reagerer man, når man hører at en døjer ude, og nu så også vind? Hammer man knytnæven i bordet, eller? Ja, selvfølgelig gør det ondt, men det er en del af fodbold. Så vi har bare i den tid, jeg har været i København, jeg har haft masser af skader. Jeg har også selv været ude i haft en langtidsskade, så det er ærgerligt, men det er fodbold, og de kommer begge to stærkere tilbage, og så når de er klar igen, så kan de hjælpe holdet igen. Så føler med dem, men det handler om for os at fortsætte de gode takter. Og der er allerede hentet en ny mand ind. Det er vel handlekraft af en stor klub? Det må man sige. Jeg tror, der er blevet arbejdet lidt over natten. Og I har allerede haft lejlighed til at lige hilse på ham? Ja, vi har hilst på ham, og så træder han ind i træningen i dag, og så må vi se, om det er en, der kan hjælpe os. Det forventer vi. Ståle sammenligner ham lidt med Santin, så det lover jo okay, men det er jo en anden spilletype. En, der går lidt bag firkæden. Oj, for satan! Det er altid, når vi laver interviews. Bliver du våd, eller hvad? Nej, det går. Nå, okay. Så bliver det lige regnvejr. Ja, jeg kender, jeg har ikke noget kendskab til ham, så jeg glæder mig også til at se, hvad det er for en type, og en, der forhåbentlig kan komme ind og hjælpe holdet hurtigt. Og det er en spiller, som Ståle måske kunne finde på at spille allerede i morgen. Hvordan er det at have en helt ukendt spiller? Man har måske haft et halvt træningspas med om at lige sidde ved siden af ham i 2 minutter. Ja, vi har det sådan lidt dygtige fodboldspillere. Fodbold er et sprog, alle snakker, og specielt hvis du er dygtig, så finder man lynhurtigt ind i det. Selvfølgelig er det en fordel, hvis man har spillet 10 år sammen, men der er ingen tvivl om, at hvis han er dygtig, så har han ingen problemer ved at gå ind i det på den ene eller på den anden måde i morgen. Bliver det en anden rolle for dig, når du har sådan en spiller liggende der, som godt kan lide at løbe i rummene? Det er vel også et spil, der passer godt til dig? Ja, man kan sige, at jeg prøver altid at justere mit spil efter, hvem det er, jeg spiller til og med. Så Døje skal spilles på en anden måde end Victor og omvendt. Så det er jo altid, man prøver lynhurtigt at finde relationerne, og så finder man ud af, hvordan man kan udnytte hinandens bedste kompetencer bedst. Så det justerer man sådan lidt helt af sig selv. Hvordan kan I mærke, at det her er sådan knald eller fald? Det har det jo været alle de her Europacup-kampe, men nu er det virkelig altså gruppespil eller exit her. Mærker I det på en eller anden måde? Ja, det gør vi jo. Det skal vi mærke, fordi det er, som du siger, nu er der ikke, en chance mere bagefter. Så det er vigtigt, at vi gør det færdigt og går videre over de 2 kampe her, og det vil vi gøre alt for. Der er rigtig mange af dem, der er i truppen, der har prøvet at være i den her situation før, og så er der selvfølgelig også nogle andre, der ikke har, men det handler bare om at komme ind og spille fodbold, og komme ind og tage styringen og vise, at vi fortjener at gå videre. Og du er selv 100% fit for fight? Ja, jeg synes, at de sidste 2-3 dage har været rigtig, rigtig gode, og nu har der været lidt længere mellemrum fra sidste kamp til den her, så det hjælper helt sikkert på det. Super, tak for det. Selv tak. Oj, for satan! Det er altid, når vi laver interviews.